Velkommen til den her begynderguide, som skal hjælpe dig til at komme i gang med at spille poker hos Danske Spil Poker. Mit navn er Pernille Ravn, og jeg kommer til at guide dig igennem alle de vigtigste aspekter af online pokerspil, så du kan være sikker på, at din tid hos Danske Spil Poker er givet godt ud, og du opnår at blive en vindende pokerspiller. Jeg vil have, at du træffer de rigtige beslutninger på de rigtige tidspunkter, og det inkluderer også at spille i spil, som er rigtige for dig. Det er ingen hemmelighed, at den største fejl, nye spillere ofte begår, er at spille i spil, som ligger over deres niveau. Så tag dig god tid og forbered dig grundigt ved at følge begynderguiden. Se alle mine videoer og følg de råd, som jeg giver undervejs. Der er masser af hajer derude, men med mine videoer undgår du at blive hajføde. I de følgende videoer kommer jeg til at fortælle dig om Danske Spil Pokers software, sit-and-go-turneringer, multitable-turneringer og cash games. Vi kommer også til at snakke om, hvilke spil du bør spille, hvor højt du bør spille, hvordan du vælger de rigtige borde, hvordan du kan beskytte dine penge og gøre brug af fornuftig bankroll management, hvilke hænder du bør spille og hvornår, og hvordan man overlever en uheldig steam. Den mest populære pokervariant set over de sidste 15 år er No Limit Hold'em, og det er det spil, jeg vil fokusere på, hvad enten jeg snakker om turneringer eller cash games. Men lad os først tage et kig på Danske Spil Poker og den software, du kommer til at bruge. Hvordan vælger du det rigtige bord? Danske Spil Poker tilbyder adskillige former for poker. Vælg mellem cash games, sit-and-go-turneringer, almindelige turneringer samt blackjack og roulette. Dette hovedvindue viser dig alle de tilgængelige borde. Ved du allerede, hvad du leder efter? Du kan filtrere udvalget yderligere ved at bruge disse kolonner. Du kan sortere i resultatet af din søgning ved at klikke i toppen af hver kolonne. Har du fundet dit bord? Dobbeltklik på bordet, så åbner det. Hvis det er et cash game, så vil du blive ført til bordet med det samme. Hvis det er en turnering, vil du blive ført til turneringens lobbyen, hvor du kan registrere dig, før turneringen går i gang. Find din plads. Når du har fundet vej til et bord, kan du sætte dig ved at dobbeltklikke på ledig plads-knappen. Vi reserverer din plads, imens du beslutter dig for, hvor mange chips du vil købe dig ind for og tage med til bordet. Hvis du hellere vil sidde et andet sted, kan du højre klikke på en anden plads for at sætte dig der i stedet. Dette roterer blot bordet, og det ændrer således ikke din position i forhold til de andre spillere. Du kan gøre dette til en permanent indstilling. Klik på foretrukken plads-ikonet i det nederste venstre hjørne af vinduet for at gå til indstillinger, hvor du kan justere din favoritplads. Begynd spillet. Når det er din tur, vil en række knapper dukke op på skærmen, og du kan nu vælge, om du vil folde, tjekke, call eller raise. Når du better eller raiser, skal du indtaste et beløb i tekstboksen. Du kan også bruge barn eller plus-minus-knapperne til at hæve eller sænke beløbet. Hvis du vil tage en pause og sidde over, mens spillet fortsætter, kan du klikke på Sid over næste Big Blind-knappen. Indstilling af bordet. Hos Danske Spil Poker kan du indstille softwaren og tilpasse dine pokeroplevelser, som det passer dig. Klik blot på bordindstillinger-knappen i hjørnet af skærmen. Du kan slå lyde og animationer fra, ligesom alle andre funktioner, der er udviklet til at hjælpe begyndere, såsom styrken af hånden, de trefarvede knapper og animationer, der ønsker dig til lykke, når du vinder en hånd. Du kan også tilslutte en række genveje. Genvejene lader dig styre spillet ved hjælp af keyboardet på din computer sammen med din mus. Hvis du foretrækker at bruge keyboardet, kan dette være med til at gøre spillet betydeligt hurtigere. Avancerede indstillinger. Du kan også sætte bordene op oven på hinanden eller sprede dem ved siden af hinanden over hele skærmen. På samme måde kan du organisere dem i forhold til, hvor højt du spiller eller i forhold til buy-in. Hvis du er seriøs omkring multitabling, kan du prøve stabelfunktionen. Du kan slå funktionen til under Danske Spil Pokers indstillinger. Vi ses i min næste video.